Ta-da! Go, go, go! Long. Nee. Side. Oh, nice! Nein! Fuck! LOL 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 Oh! Ich geh'm smoken. Halt der Kift. Nice try. Du er deranket, ikke? Jo, jeg gør. Jeg sagde det. Deranket sgu da ikke? Jo, jeg gør. Jeg kan sgu da se, at du ikke deranket din dag. Fuck, helt nu. Vent! Hvad? RIP, man! RIP, vi får dig rank. Og så lige B-hop. B-hop, babe. Holy shit.